Okay, hej alle sammen. Det er mig og Huxi Buxi. Hey Hugo. Hvad er der? Prøv at se. Jeg skulle også. Ej, fuck. Jamen det er også på, at jeg holder på telefonen på samme tid. Som om jeg er en kameramand. Kom. Nu skal vi lige bagved og råbe lidt. Ej, pis. Jeg vil få heroin. Oh shit, måske har det en hund. Ah! Hugo! Hugo! Tør du? Tør du? Nej. Skal jeg råbe igen? Skal du sige, når jeg råber, så råber du også. Okay. Kom. Jeg går ikke med. Ej, fuck. Kom nu, Hugo, det er en bankboks. Jeg kan tage her med. Wow, lasagne! Åh nej, der kommer en, Fuck. Jeg håber ikke, der kommer sådan en dum hund. Så siger jeg, pik nosserne. Fuck af. Jeg skal lige have min donut. Ja, det tænkte jeg endelig var på tide. Hugo, hvad er det klamste, du kan gøre på en donut? Oj. Makker du der? Okay, hvad er den næste challenge? Skal vi lave ding dong ditch? Nej, bro. Nej, bro. Så får vi vores egen hus. Hvad? Så får vi vores egen hus. Du må fandme køre lige. Du tør det lige på dit fucking dæk. Ja. Ja. Hvad vil du så nu? Jeg vil sige hej. Kom. Prøv at komme. Vi laver en ny video, hvor videoen er ved at gå ud. Men Vi laver måske en video, hvor vi kan close